Hej alle sammen, og velkommen til nok en lang dag herude i Kastrup. Jeg har et helt batteri op af produkter, som I kan se her fra Netis. Og øh, hej til alle jer nye, der er kommet til. Dejligt at se, der jævnligt kommer nye subscriber til kanalen. Det er super, super fedt. Det bliver nok en lang en, den her, som sagt. <laughs> så dem, som øh, ikke gider at se på mit fjæs så lang tid, så... Øh, Laver Jeg nogle tidskoder nede i beskrivelsen, så kan I springe frem og tilbage til det eller det produkt eller det emne som interesserer jer. Og øh, jeg skal også sige, at øh, alle de her produkter fra Netis er udlånt af Proshop, og øh, jeg har fået lov til efter det her udlån og øh, give det væk til jer derude i en øh, giveaway. Så øh, tusind tak til Proshop for at låne mig de her Netis produkter. Um, der er jo altså to pick-up points i Aarhus og i København, hvor man uh, helt til kl. 7 om aftenen på hverdag kan hente sine ting. Og så om lørdagen, så kan man altså også køre ud, i hvert fald her i København, uh, helt til kl. 3 og hente sine ting. Det har jeg benyttet mig en hel del af, så fremt varen selvfølgelig er på lager, men fedt, at man lørdag eftermiddag lige kan hoppe ud. og hente det man mangler. Nedis. Ja, jeg har ikke stiftet øh, bekendtskab med produktet før. Jeg kan se på deres hjemmeside nedis.com at de laver faktisk en hel del. Uh, det her er så et udsnit af deres smartprodukter, som uh, vi skal kigge på i dag. En uh, Wi-Fi motion sensor, smoke detector, smart siren, water detector, og et smart HDIP kamera. Så skal vi egentlig ikke bare komme i gang. Og jeg har min trusted knife her. Så ved hjælp af lidt videomagi, så vil jeg lige pakke alle ting op og ikke kede jer med det. Ja, så fik jeg vist pakket det hele op her. Og øh, her har vi IP-kameraet med øh, strømadapter. Der er noget mounting øh, plate her og øh, nogle skruer med. Så har vi den her motion detector, der er også en power adapter med. Så har vi vores smart siren inklusiv power adapter og kabel. Vi har vores øh, smoke med batterier, og så har vi den her water leak sensor. Og øh, sådan umiddelbart, når jeg sidder og kigger på det, så ser det ud som om, at øh, IP-kameraet skal i hvert fald have fast strøm. Det ser også ud som om, at den her motion detector rent faktisk skal have fast strøm. Og vores smart siren også, og øh, de eneste to ting, som umiddelbart ser ud som, de kører på batteri, i hvert fald smoke detektoren, og så den her water detektor Umiddelbart er det nok de eneste, som på batteri. Resten skal altså tilsluttes en eller anden form for power. Men lad os da ligge ud med Netis Smokedetektor, uh, nu når de har været så venlige at levere batterier med. Og jeg har aldrig sat uh, nogle Netis produkter op før. Der sidder sådan en batteriklamp her. Og så er der en mounting skive med, som man selvfølgelig sætter op, og så klikker man den her siren på. Ingen tændt knap eller noget som helst. Er der det? Der er intet at se. Ingen LED umiddelbart, der lyser. Hm. Jeg går ud fra, vi skal bruge en app til det her. <laughs> og jeg skal også lige sige, at alle de her produkter kører altså kun wifi. Der er ikke bluetooth eller på anden vis Zigbee signal i det her. Det er rent wifi. Men lad os gå ind i App Store og kigge, om vi kan finde noget Nedis herinde. Nedis Smart Life. Kunne det være sådan en der? Der er Nedis Smart Life og Nedis Smart Living. Det er fra Tuya. Jeg tror, jeg tager den native apps her fra Nedis. Som sagt, jeg har ikke installeret noget som helst af det her før, så øh, mit gæt er lige så godt som dit. Men ingen bip eller noget som helst fra den her smoke-alarm, endnu i nu hvert fald. Så fik vi installeret appen og øh, åbnet den. Vi opretter en ny konto, og jeg er enig i det hele Danmark. Og så tager vi min repairguide.dk-mail. Fortsæt. Og så får jeg en mail med en bekræftelseskode. Ja. Den kom der. Verification 5610430. 5610430. Og så skal vi lige teste den adgangskode. Så er den er barberet, og vi står her i Netis appen og klik for at tilføje en enhed. Lad os prøve det. Vi kunne godt tænke os at tilføje en smoke detector. Reset the device first. Det ligner fuldstændig Tuya-appen, det her øh, software her. Og øh, hvordan resetter man den? Øh, fisk. Der er ingenting, der blinker her. Skal jeg virkelig have fat i manualen? Åh! Oh, jeg kunne trykke! Så! Skete der noget? Kan I se det på kameraet? Den står og blinker helt vildt. Jamen, vi konfirmer Og tillad altid. Og øh, jeg taster min kode her. Opretter forbindelse. Skal vi se, om der sker noget med den LED? Jo, oh, der er sket der. Den stoppet med at blinke i hvert fald. Som alt andet udstyr næsten af det her smart home, så understøtter Nedis, altså ikke 5 GHz wifi båndet Så husk nu at koble din telefon op til 2,4 GHz, hvis du har en router, der kan begge dele. Nå, intet svar fra øh, enheden Tjek the, the Merit Points and Retry. Hvad snakker du om, mand? Det kan være, det var fordi, at jeg var på det forkerte netværk til at starte med. Så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvordan man resetter den her. Jeg tror, jeg fandt ud af at få reset det her device, og det er, at man skal trykke på den her tre gange. Jeg må simpelthen ty til manualen, selvom jeg ikke er meget for det. Men lad os prøve en gang til. Så er vi tilbage til state 1. Vi retryer her. Smoke detector, confirm, den blinker, rapid. Skal den fandme have mit password en gang til? Opretter forbindelse. Der stoppet med at blinke. Sådan der. Hvor svært kan det være? Smoke detector, tilføjelse enhed, udført. Ja tak. Og så har vi en status over den her. Hvad vi har haft af alarmer. Notice, vi kan uh, mute, product failure, test, bla bla bla. Og battery full står der simpelthen bare her nede i hjørnet. Skal vi se om uh, appen registrerer, hvis jeg nu aktiverer den her. Der kom en test der. Stranger passing by, what the vi prøver lige en gang til, at jeg gemmer den lige væk, så I ikke får den helt op i mikrofonen. Se om vi får en alarm. Der var i hvert fald en diode der. Ja, vi får en øh, testalarm på den. Jamen det var der jo ikke de store ben i, øh, bortset fra at jeg lige skulle resette den en gang, fordi jeg har nok varet op med mit øh, wifi-netværk. Det var øh, smoke-alarmen, og øh, den sætter vi så lige til side og tilføjer endnu et produkt til Nedis appen. Så lad os prøve den her vanddetektor. Der er sådan en lille mini jackstick, og så er der selve følerenheden. Den har altså nogle bitte små koverbaner eller koverpinde på begge sider af den her lille føler. Så har vi detektoren og på den. Der er simpelthen et hul, til at skrue den op, og der sidder også nogle kov og pinde, øhm, fordi du sætter simpelthen Jack stick ind her, og øh, når føleren så mærker vand, så sender den signal ud på de her pinde, og de her pinde skal så connectes op til øhm, den her enhed, som jo så er wifi-modulet, der taler med din øh, wifi og din, din app. Øhm, jeg tror, det er sådan set er lige meget, hvad vej man vender den. Den har sådan nogle huller i siden, så jeg tror at den er rimelig nem at få Ja Den er meget nem at få sat på Den er ikke sådan lige at tage fejl af Hvordan får vi så skilt den her ad? Nå Det var bare lige twist Og øh, her har vi så elektronikken ind i Og der sidder en reset-knap går jeg ud fra Og så sidder der et øh, Hvad er det de hedder de her? De hedder er 2 batterier og øhm, der skulle altså være batterilevetid på to år på både den og smoke-detektoren, men lad os da prøve at tage dem af. Og øhm, hvis det er samme fremgangsmåde som smoke så tre tryk på reset. Ja, så blinker vi. Lad os gå tilbage til hovedmenuen på appen. Og så tilføje en ny enhed, og det er en Water Sensor, opretter forbindelse. Der gik dioden de ud. Det kunne godt tyde på, at den har fat i noget. Og den kom der. Water Detector, vi giver den bare det navn. Og øh, så har vi igen en historik for alarm, og vi har notice, der er ikke noget. Og batteri indikerer egentlig bare, at der er fuld batteri på. Jamen så kan vi lukke låget igen. Ja, skal vi prøve at se om den rent faktisk virker. Meningen med sådan en her er jo selvfølgelig øh, at detektere vand. Det kunne være, at du havde en kolonihave, øh, hvor man tit og ofte efter egen erfaring øh, kan få nogle sprængte og sådan noget der, hvis man har en lidt hård vinter. Eller under vasken, eller under vaskemaskinen, eller opvaskemaskinen øh, på loftet, eller hvor man nu har nogle rør, der er vand i, der er det altså rigtig godt at... På sådan en vanddetektor på, men lad os da prøve en gang og se om den virker. Vi lægger føleren fladt ned og øh, så prøver vi at se om øh, hvis der er vand nok i sprøjten her, om vi kan få. Det gik stærkt på selve føleralarmen alarmen her, og der fik jeg simpelthen lynhurtigt en vandalarm. Det var godt nok fedt det her. Det virkede rigtig godt, faktisk, vil jeg sige. Lad os prøve den anden side af vandalarmen, og så se, om vi kan øh, få den triggered. Jeg sætter lige telefonen, så jeg kan se det også. Så siver vi vand ud her. Ja, den kom der, og øh, den detekterede vandet korrekt. Super fedt med sådan en vanddetektor her. Altså, selve føleren, og så har vi en god meters penge kabel op til selve sendeenheden og der er altså to års batterilevetid på i forhold til Netis det var et vanddetektor lad os lægge den til side fordi der er jo selvfølgelig nogle ting man sikkert kan oprette noget smart ting med hvis vi har alle de her produkter tilføjet men lad os tage det næste produkt og det er den her Smart Siren også fra Netis og den kan altså ikke skilles ad. Der skal noget power til via noget USB-kabel. Jeg går ud fra, at vi godt kan bruge en poweradapter til at vise det. Lad os se, hvad den skal, eller hvad den giver. Den giver 5 volt 1 ampere, den her adapter. Så der kan vi sagtens bruge en powerbank til at demonstrere. Nu sætter jeg. Det var ikke den, den skulle ind i. Den skulle ind i min powerbank. Og jeg har både 2,1 ampere, og jeg har 1 amperes udtag. Lad os tage 1 amperes udtaget. Og se, om vi kan få... Så blinker vi hurtigt blot her. Kan I se det? Det kan I godt se. Og det var en smart siren, så lad os gå tilbage til appen her og tilføje en smart siren. Og vi confirmer, at den blinker og videre, og videre, videre, videre. Og der, stop, der stoppede den med at blink. Så skal vi lige have appen med. Den kom der, og vi kalder den bare Siren, som de selv siger. Og oh, batteri har fuldheden jeg sagt, for der er ikke noget batteri i. Jeg synes også, jeg læste et eller andet med, at den kunne rent faktisk bruges som dørklokke i forbindelse med sådan en motion sensor, tror jeg faktisk. Og vi kan også se her på appen, at den er både LDA, A, Goggle og IFTTT kompatibel, den her Smart Siren. Det lagde jeg faktisk ikke mærke til, om de andre produkter var. Lad os se her, der er stadigvæk enhedsdeling, opret gruppe, kontrollere netværket, søg efter firmware-opdatering, og den har den nyeste. Nu piller jeg lige strømmen fra, fordi vi skal lige have nogle flere produkter sat op i den her Netis Smart App. Og så lad os prøve den her Motion Detector, som så også skal have strøm fast spænding, og den giver også en ampere på der er altså ikke nogen øh, USB, men en almindelig 32 volts adapter med til. Jeg er sikker på, at vi kunne nok bruge den her over fra øh, vores Smart Siren. må ikke vi kan det. Og hvordan gør man så det her? Holderen er i hvert fald lige til at... Klikke af på. Og hvordan skiller man så den her ad? Det skal man måske ikke, men der sidder inde i bunden her sidder der et lille micro USB. Og hvad sker der så? Den blinker meget hurtigt på en lille diode hernede. Jamen så lad os da tilføje den til netis appen og det er en motion detector der. Og vi konfirmer, og vi bekræfter. Og skal vi se, om den kan finde den i appen. Kom så. Der gik de uden ud. Skal vi lige have appen med. Den kom der. Motion sensor. Lad os bare kalde den det. Motion detected. Det kunne være, at jeg lige skulle lægge den en lille smule fremme her, så den ikke reagerer hele tiden. Ifølge papirerne så er den her motion detector kan øh, række op til 10 meter i et field of view, der hedder 120 grader. Ja, der er instant notifikation på den der motion. Det går ret stærkt faktisk, det der vil jeg sige. Og history kan vi få at vide, hvornår der har været motion. Super fed. Settings. Tamper Detection. Low battery. Hvorfor siger den low battery, når jeg har på adapter på? Og enable notification og USB. Sig mig en gang, er der batteri i den her? Jeg tror altså ikke, den kører batteri den her. Den skal have noget power. Lad os lige sætte holderen på her, fordi der var jo tamper detection på. Så lad os se, hvis der... Ja, ja, rolig nu. Motion detected. Hvis der nu er en, der piller den her af væggen. Der kom tamper detection der. Så der er altså en lille microswitch, der holder øje med, at produktet ikke bliver pillet af. Ja, super fin produkt jo egentlig. Ulempen er jo så øh, der skal fast strøm til øh, den her motion detector. Æh, det kan være en ulempe rigtig mange steder, men selvfølgelig en fordel. <laughs> Også øh, mange steder, hvis det er en fast installation og du øh, nemt kan kan lave en øh, fast strømførsel til den her motion detector, så skal du aldrig nogensinde tænke på batterier, fordi en af ulemperne ved de her motion detector er også de det er nogle strømslure, en, en hel del af dem, de holder altså ikke så lang tid. Men fin, fin produkt. Og så er vi kommet til dagens sidste produkt, i hvert fald lige her i udpakning og opsætning. Det er det her IP Cam, HD IP Cam fra Netis. Og øh, jeg har altså prøvet en hel del kameraer efterhånden. Det her blink som jeg satte op for nylig fra Amazon. Rigtig, rigtig fedt system. Det har altså godt nok virket øh, rigtig godt. Og som sagt, der er mounting plate og det hele med, og så er der en øh, til at sige, en lille sim card extractor Det er nok en lille reset pind, vi har her, til at stikke i nakken på den der. Der står Reset her oppe på, på toppen af kameraet. Og øh, sig mig lige en gang, er det motoriseret, det her kamera? Ja, det er motoriseret, det her kamera, og det er rated til indoor outdoor IP65. Så det kan du altså selv uden for det her kamera. Jeg kunne mærke, at øh, der var noget modstand, når jeg prøvede at dreje, så jeg, jeg tør ikke tvinge den til det, fordi der er nok noget indbygget pan-tilt-motor. Men lad os få noget strøm på. Så fik jeg noget strøm på, og øh, vi har fået en rød diode, der lyser her på kameraet. Kan I se det? Der er en lille rød diode, der lyser. I hvert fald, jeg kan se den. Åh, den snakker også til mig. Så er der et lille klistermærke, vi nok lige skal tage her. Eller så får vi nok rimelig dårlig billedkvalitet. Hvad så, lille kamera? Du blinker hurtigt nu. Jamen, så lad os da gå ind i appen. Og oh, kamera. Lad os tilføje kamera. Yes, vi konfirmer, og vi konfirmer. Scan QR-code med IP-kamera. Tap next. Display the mobile phone. Okay. Jamen, lad os prøve det. Aha, jeg hørte bippet. Opretter forbindelse nu. Og så skiftede de uden til blå, hurtigt blå blink. Og så stoppede den med at blinke. Og der kom appen Outdoor Pan Tilt Camera tilføjet, jamen udført. Og her har vi så en ny firmware. Lad os opgradere den, inden vi går videre til version 2.7.2. Update. Yes. Start update. Det ser ud som om, vi kom ind i appen, og øh, så fik jeg lige mulighed for at hente en kop hyggekaffe. Um, hvis vi kigger på appen, så er billedet selvfølgelig på hovedet, fordi øh, det her kamera er ikke bygget til at skal stå sådan her. Det skal monteres. På hovedet har sagt den anden led. Sådan her skal det selvfølgelig øh, monteres, og så er billedet også korrekt. Man kan måske vende billedet om i øh, appen. Det skal jeg ikke kunne sige. Vi kan tage et screenshot, og øh, <laughs> se, ud som om vi kan spike til det her kamera. Hallo? Hello? Hello? Det kan man. Ja, stop, stop, for satan. Ja, det går ikke så godt, når man øh, sidder lige ved siden af. Men jeg øh, ved om der er mikrofon i kameraet rent faktisk. Ja, der er rent. Ja, stop, stop, stop. Sorry. Der er, der er rent faktisk mikrofon i kameraet også, så der er altså tovejs kommunikation med det her kamera. Nice, og vi kan recorde. Skal vi prøve at optage et andet? Nu recorder vi. Så jeg laver lige sådan en øh, super smooth pan tilt. Det er jo top professionelt det her. <laughs> ja, så fik vi lavet en recording. Lad os prøve en gang at gå i Photo Gallery. Den lavede sådan en underlig mappe. Her, og her er så min pan-tilt, som jeg lavede. Hvis jeg skal sige noget negativt, så den her tidsbar hernede, jeg kan, sim jeg kan simpelthen ikke læse de der tal, der står. Jeg kan selvfølgelig udvide billedet her, øhm, men det er meget meget svært at læse den her tidslinje hernede. Øhm, men ellers så ser det jo fint ud. Og Direction det er et pan-tilt kamera, så vi burde jo egentlig kunne styre det her. Uh, det kan være lidt svært at koordinere, når man er alene om det. Lad os prøve her en gang. Op. Ned. Og hen. Ah, det virker jo fint, det her. Det siger nærmest ingenting, det her kamera her. Og uh, her opstår der HD. Og du kan skifte mellem HD og SD heroppe. Alarm. Alarm til registrering af bevægelse. Aha. Den kan vi jo prøve at aktivere. Og der kom en alarm der. Der er altså motion detection på, øh, på kameraet også. Spørgsmålet er så, om man nogle steder i menuen kan øh, SD-kortindstillinger. Nå. No. Øhm. Formatere SD-kort. Er der SD-kort i det her kamera? Hvor skulle det sidde? Det er måske fast bygget ind i. Den siger i hvert fald, at der er 16 gigabyte, og jeg har brugt lidt af det. Det jeg var interesseret i, det var motion detection, om jeg kunne øh, sætte en zone op, enhedsoplysninger, ja, grundlæggende funktion. Vend. Her kan vi altså vende billedet. så hvis jeg nu øh, sætter kameraet ned og trykker vend, sådan, så burde det nu stå korrekt. Det gør det også. Så er Øh, retningen er altså korrekt på kameraet, og vi kan stadigvæk pane og tilte. Det er så langt, den går op og ned. Jeg ved ikke, om den kan køre 360 grader. Lad os køre yderposition. Det var den ene yderposition. Vi er på ikke 100% 360 grader, men 350 grader måske i hvert fald. Så der skulle være rig mulighed for at kunne dække det område, du nu vil have dækket. Det jeg var interesseret i, det var Motion Detection Zone. Registrering for bevægelse, indstilling for lydregistrering. Der er også lydregistreringsalarm i. Skal vi prøve det? Hey Bjarne, man. der står nogle fede ting i skuret, vi stjæler helt lortet. <laughs> den kom der. Så den kan altså også detektere lyd i høj og lav følsomhed. Der må man altså prøve sig lidt frem. Men øh, det var alle produkterne i opsætningsmæssigt. Og øh, hvad kan vi så med de produkter? Jamen, øh, Jeg skal jo have sat det hele til, og så se om vi kan få nogle af de her produkter til at interagere med hinanden. Men lad os da lige teste et øh, par scenarier herinde i øh, appen her under smart scener og under automatisering. Jeg har allerede lavet et øh, par stykker på forhånd, øh, for at ikke at kede jer for længe, og så kan vi lige lave en enkelt øh, sammen måske. Jeg har lavet en øh, vanddetektering, altså min lille sensor her. Øh, når den får vand, så skal den ringe på klokken der, og øh, jeg har også lavet en alarm, når der er... Bevægelse på min motion sensor så skal jeg også få en alarm her. Lad os prøve at se om øh, om vandet rent faktisk den øh, vanddetektion her, om den om den virker. Jeg har taget en lille klud her og øh, med lidt vand på, og nu går røret altså stikker ud i Kolonihaven. Ja. Og så reagerede min klokke på det. Det var et scenarie man øh, kunne gøre, at man får besked når vandet og klokken, havde sagt, når vandet <løber>, løber, så ringer klokken. Øh, lad os se om den der motion detektion, øh, jeg har lavet også virker. Ja, det virker jo også fint. Øh, skal vi lave et scenarie sammen? Øh, det kunne være når der for eksempel var motion på mit øh, Kameraer, så kunne jeg godt tænke mig at få klokkemæssigt at vide at det sker så vi går herop i plus og så skal vi have en condition opfyldt og det er enheden outdoor kamera som vi har stående der movement detection så skal der ske en task og jeg vil gerne have en enhed sirenen her til at bimle og jeg kan vælge en periode den skal bimle helt op til hvor mange sekunder er det? Helt op til 60 sekunder, vi siger bare 5. Bum. Og alarmen skal gå i on, altså sirenen hernede. Næste, så spørger den om et navn. Så kan vi sige kamera her. Gennem. Og en øh, style, vi kan ændre en, en farve. Grøn til det, og effektiv periode, det er så hele dagen. Man kan gå ind her og schedule, om det er daytime, nighttime eller custom. Eller også kun på specifikke dage. Men øh, vi siger all day og gennem. Og så har vi en action, en automatisering her, der hedder kamera. Så lad os prøve en gang at lave noget motion for mit pan-tilt kamera. Ja. Så får jeg besked på... Ja, ja, ja. Så får jeg besked på min mobiltelefon, og klokken går altså i gang. Så sådan kan du lave en masse automatisering ved hjælp af de her produkter, og øh, Nedis har altså nogle andre produkter også. Det jeg er sådan øh, specifikt begejstret for her, det er øh, den der vanddetektor. Det er, kan blive rigtig, rigtig, rigtig dyrt, hvis man får en vandskade, og man ikke har sådan en detektor her. Uh, det koster sikkert ganske få 100 kroner. Jeg skal lige jeg lister lige priserne her på skærmen, hvad tingene koster. Øh, uh, der har du masser af andre muligheder og motion detection og klokkemæssigt øh uh, og kameramæssigt har du selvfølgelig også andre muligheder. Det fede venetiske kameraet er at uh, det kan til det. Og du kan selvfølgelig styre det hele remote. Det er LED A og uh, goggle kompatibel og IFTTT. Det sætter jeg altså ikke op i dag noget af det her, fordi uh, nu er Videoen er vist rigtig lang nok, så resten må I simpelthen selv lave eller tænke jer til. Men fede produkter fra Netis, det synes jeg bestemt, det virker sådan nemt og lige til. Hold nu kæft! Ja, fede produkter fra Netis, venligst udlånt af ProShop. Og øh, de bliver selvfølgelig pakket ned igen og lagt til side, og så var det ikke så længe, så laver jeg en fed øh, giveaway, hvor I kan vinde nogle af de her præmier. Nu er det her jo en privat YouTube-kanal, og har du lyst øh, og råd til det, så er alle donationer meget, meget velkomne. Jeg har et øh, mobilboksnummer heroppe, så en 10 er, en 20, er, hvad du kan undvære, 10.000 kroner, så, så send det gerne til mit boksnummer. Og det går altså til drift af... Øh, RepairGuide.dk YouTube-kanalen. Jeg lover, at jeg køber ikke bare damer eller drinks for pengene. Det er altså til at drive den her kanal, så vi kan nå endnu videre med, øh, med nogle fede giveaways og sådan noget. Det er jo altid, altså ikke alting, jeg kan få sponsoreret. Noget er jeg nødt til at købe øh, for efterfølgende at give til jer. Så tak, hvis du har råd til at give en lille donation. Det er ikke noget, du behøver, men tak, hvis du har. Og husk ned i min beskrivelse her er der også links til en masse fede grupper på Facebook, hvor man taler om alt det her tech og kan få hjælp til Philips Hue og IKEA og alt det her andet som jeg også viser jer på min kanal. Og der er også link til en Facebook øh, fan club fanklub, fan som Philip Langdorf har oprettet. Og øh, der kommer altså en konkurrence om ikke så længe. Jeg er lige ved at finde ud af noget med Philip om, hvordan vi gør det. Så hop ind og bliv medlem i øh, fanklubben, fordi der kommer et eksklusivt giveaway på et tidspunkt derinde. Ja, det var alt fra Repairguide.dk i dag. Og hvis du har holdt ud så længe, så tusind tak for det. Og øh, skal vi så ikke bare sige, at vi ses en anden dag? Ha' det godt. Ha hej hej.